Aarhus. Centralt beliggende findes en gangpassage. Byens mennesker følger passagens dikterende rute. En rute langs et virvar af cykelstativer. Gelændrør er sat op til at guide menneskestrømmen. Kan der være en dagsorden bag disse ruter? I så fald er det så alle, der er underlagt denne dagsorden. Vi kalder det gentleman-spottet. Jeg tror, vi kalder det, fordi at man skal være sådan lidt gentle, fordi der er rigtig mange folk, og man skal ikke hoppe ind i det, og der er cykler, og man skal passe lidt på og sådan noget, og ikke ødelægge tingene. Når man hopper fra min side af, hvor jeg står nu, så kan man godt komme til at overshoot og hoppe ned foran en cykel, eller forvirre en cykel, hvis man er lige i position. Så vi har som normalt en, der står i den anden side, og så står han og råber bikes, og så tænker jeg, okay, nu skal jeg hoppe. Og så når han siger clear, så hopper jeg selvfølgelig. Clear. Altså alle folk går jo bare forbi. Vi bruger det på en anden måde. Vi ser det som udfordringer. Gå andre steder end bare alle mulige andre. Hop rundt. For mig er det nok lidt en legeplads, men det er der ikke så mange andre, der synes. Jeg synes, at det var lejende lidt. Folk siger mange forskellige ting, når de går forbi. Nogle synes, at vi er syge i hovedet, og andre synes, at det er mega fedt. Vi kan bruge stedet på den måde. Gentleman-spottet er i virkeligheden måske et sted, som har en praktisk funktion i den daglige dag for de fleste mennesker. Det er et sted, du går igennem for at komme på arbejde, eller et sted, du kan sætte en cykel, når du skal med toget hernede. Når du bruger det sted her, så kan du nedbryde nogle af de barrierer, der er, som er omkring os hele tiden. Så det giver en anden form for frihedsfølelse, at du lærer og så bevæger dig på trods af det, som måske er beregnet til at holde dig inde. Så du rent faktisk bryder ud af grænser, der er sat for dig. Der er aldrig nogensinde nogen, der hopper over den her. Hvorfor tænk på det? Altså, parkour foregår et eller andet sted, og tænk ud af boksen, sådan som jeg ser det. Gentleman-spottet, det er et super fedt spot. Altså, det er virkelig, jeg synes nærmest, det er det fedeste i Aarhus. Fordi at du kan alt, virkelig. Jamen, jeg glemte at kigge her, hvor jeg skulle lande, så jeg hoppede simpelthen bare for langt. Jeg kiggede kun derover, så det var det, der gik galt.